Vi vil godt have lov at byde velkommen til Jørgen og til Heidi. Vi skal i dag prøve lige at snakke lidt om, hvordan livet er med diabetes tæt ind på kroppen. Så hvis I vil prøve at lægge ud med at fortælle jeres historier omkring, hvordan I har haft diabetes tæt ind på livet. Jamen det er jo en lang historie, fordi jeg har været diabetiker i 28 år, godt og vel. Og så har vi en datter på nogle 9 år, der har været diabetiker i 5 år. Og for at det skal være løgn, så har Heides far haft det i næsten altid. Og Heides lillebror har det også haft det i over 30 år. Så vi har det tæt ind på livet. Når der er familiesamling her, så er vi sådan set i flertal. Ja. Hvordan har I oplevet det i hverdagen? Har I, hvad kan man sige, oplevet praktiske problemer eller afsavn eller... Ja, det er der selvfølgelig altid, når man har en familie med diabetikere, og specielt når der er børn, tænker jeg, så er der jo nogle ting, som man skal være opmærksom på. Og der er nogle ting, hvor de er lidt anderledes. Mm-hmm. Og det handler jo så et eller andet sted om at leve så normalt som muligt, men så måske erstatte nogle ting med noget andet, så de ikke føler et afsavn så meget, og de så vidt muligt kan gøre ligesom alle andre børn. Det er sådan det, vi prøver på. Ja. Synes I, det er nemt at sammensætte en kost, som er... Ja, jeg tror, at fordi vi jo har levet med det, Jørgen har levet med det i næsten 30 år, og jeg har haft det altid i familien, selvom jeg ikke selv har det som pårørende, så har vi jo været vant til den vej rundt og leve med det, så vi har egentlig ikke ændret på kosten, heller ikke da vores datter Isabel fik konstateret diabetes. Der var ikke noget, vi skulle lave om på i kosten. Men det er klart, at der var nogle andre ting, som så fulgte med, man skulle, og jeg ved ikke, jeg synes det er forholdsvis nemt i dag at leve som diabetiker. Okay. Der er sket en stor ændring i behandlingsformerne, fordi for 30 år siden var man meget skemalagt i kosten. Mm-hmm. Når du først havde fået diabetes, så blev der lagt en fast kostplan, så også meget af brødgruppe A og brødgruppe B, og så holdt man sig ind til den stort set program i løbet af døgnet, fordi insulinen blev givet 1 eller 2 gange om dagen. Når først man tager insulin, så er man bundet af kosten resten af dagen. Det skulle køre til punkt og prikke, både på mængde og tidspunkt. Så var det ligegyldigt, hvor sulten du var. Sådan var det. Så kom der jo noget af en revolution, da man fik Novo Pennen, hvor man så lige pludselig gik ind og kunne regulere insulinmængde i løbet af dagen i forhold til, at man havde lyst til at spise. Og det gjorde, at man rykkede voldsomt rundt på kosten i forhold til det, der havde været vanen i rigtig mange år. Og så kan man sige, at pumpebanen har så gjort det endnu mere fleksibelt, end det var på det andet tidspunkt. Så det har også gjort det nemmere rent kostmæssigt, kan man sige, end det var for år tilbage. Og man kan sige, sådan en som Isabel, hun har jo så, hvor man tidligere havde pennen, og man skulle kunne regne ud, hvor mange enheder insulin skal man have til de mængde kulhydrater, man spiser. I dag, hvor hun har pumpe, der skal de jo bare til kulhydrater, og kulhydrater kan du jo tælle på, alle varer har jo kulhydrater på deres varedeklaration bagpå, så det vil sige, når hun er til fødselsdag eller ude ved veninder og sådan noget, så har de forholdsvis nemt ved os at hjælpe med, hvad det er. Det største problem, det er egentlig i den alder, det er egentlig det der med at kunne lægge dem sammen, ikke også, og regne ud, hvis der står 50% af kulhydrater for meget, 50% så er en eller anden vægt, ikke også, for barnet, men Føler I er ordentligt klædt på til at kunne aflæse produkter, fødevarer, hvordan de er sammensat i forhold til at, man kan sige, at jeres kostsammensætning er i overensstemmelse med sådan, som I gerne vil leve? Ja, det synes jeg nok, vi er, men man kan sige, nu tilhører vi også den aldersgruppe af diabetikere, som måske har nemmest ved at sætte sig ind i, kan man sige, teoretisk stof. Nu skal vi huske, at diabetikere spænder i aldersgruppe fra stort set under 1 år så op til 100. Og der er klart, at der er et stort spænd i, hvor nemt folk har ved at sætte sig ind i en slags ting. Kan man sige også i den erhvervsaktive alder, der er vant til at sætte sig ind i stof, jamen det har vi selvfølgelig nemmere ved end folk på måske 85, som ikke er vant til at beskæftige sig med det. Så det vi hører i Diabetesforeningen er jo, at det er en af de store udfordringer, at vi kan ikke gennemskue det, og vi forstår det ikke, og hvordan regner vi om, og så videre. Så det er der i hvert fald en udfordring for mange af vores medlemmer, og for mange diabetikere der. Ja. Er der noget, man fra, kan man sige, fødevareproducenters side kunne gøre bedre i forhold til at imødekomme for eksempel en ældre person, som måske har svært ved at afkode et produkt?
Jamen altså jeg vil sige, når man tager sådan en gennemsnitlig varedeklaration i en butik, for det første så står det rimelig småt meget af det i hvert fald, og for det andet så er det jo rigtig mange forskellige oplysninger, og vi skal ikke bruge andet end en del af de oplysninger. Ja. Men altså så kan man sige, så er der måske andre patientgrupper, som har brug for de oplysninger, som vi ikke har, så det kan være svært at lave en overskuelig varedeklaration, fordi rent lovgivningsmæssigt, så skal man jo også skrive nogle ting på en varedeklaration, det ved vi godt. Ja. Men det er klart, at med vores øjne kunne man også med at skrive det, vi havde behov for at vide, så er det selvfølgelig super, for så kan det stå 3 gange så stort. Ja. Men det vi hører oftest, det er, at det står småt, og der står en frygtmasse tal. Ja. Altså det er en interessant tanke er jo altid, at man kunne begynde med at mærke produkter diabetesvenlige eller venlige på en anden måde. Ja, og det har man jo også i dag med nøglehulsmærke for eksempel, ikke? Også at folk ved, jamen, så opfylder det nogle bestemte krav. Jeg tænker egentlig også lidt i forhold til det med varedeklaration, udover at den godt måtte være i en størrelse, så folk kan læse den. Altså, men så handler det også meget om, at det er meget nemmere, hvor hvis der er noget med et antal styk i en pakning, at de så har regnet det ud per styk, i stedet for at folk står og skal regne ud. Hvor her er 670 gram, og der er 10 stykker i, og 49% er så kulhydrater, ikke også? Altså, hvor man kan sige, hvis de så har sagt så mange kulhydrater per styk, altså, eller modsvarende et eller andet produkt, som skal erstatte noget andet, at du erstatter det 1 til 1, eller hvordan det er i hvert fald det, man kan have brug for, synes jeg. Ja. Så det vil sige, at dybest set som i dag, der lever man meget som ganske almindelige familier, forstået på den måde, at det er ikke som sådan et gene, som det måske tidligere har været i forhold til for eksempel kost. Det er klart, det var langt mere udfordrende tilbage i tiden, da man havde en helt anden behandlingsform, bare med almindelige sprøjter 2 gange om dagen. Man kan sige, da pinden slog igennem, der blev det noget mere fleksibelt og dermed også nemmere. Men set for udefrakommende, ser det måske bare helt naturligt normalt ud, og der er ingen udfordring. Du lever sådan set normalt. Men det folk jo så ikke ser, det er, at der er alligevel altid nogle ting, man lige skal huske, og der er nogle ting, man skal have i mente, og nogle ting, man ikke gør, men det fremgår nok ikke for udenforstående, fordi når man er sammen med andre, jamen, så lever du sådan set normalt og gør tingene helt normalt. Men der er dog nogle ting, vi ikke gør. Det kommer også an på, hvor man er henne. Nogle mennesker interesserer sig meget for kost, så ved de godt, hvad der er mange kulhydrater i, eller lignende, ikke også? Altså, hvor man kan sige, at vi har også nogen i vores omgangskreds, som kan finde på at spørge, jamen Isabelle må ikke få sodavand med sukker i, må vi godt give hende juice? Ja. Nej, men det er fordi, de tænker, at juice er sundt, og hun skal leve sundt, fordi hun er diabetiker, ikke også? Altså ergo, så må hun få juice? Nej, det må hun så ikke, fordi der er også mange kulhydrater i juice og meget frugtsukker, ikke også? Altså. Som vi havde i går, vi på et møde i Diabetesforeningen, jamen der var en, der havde været på et hotel, hvor der kun var kager med sukker i sådan noget, så om de ikke havde noget til diabetes. Jo, de har en masse frugt. Ja, det er jo også ganske sundt, men der er jo bare måske ikke lige så meget energi, som vi var i sukkerholdige kager, men det grænser det op af. Ja. Men det er jo sådan en generel forståelse for, at sund mad er ikke nødvendigvis godt for diabetikere, fordi sund mad kan også godt indeholde en masse kulhydrater, mælk, juice, frugt osv. Det er jo selvfølgelig sunde produkter, men ikke nødvendigvis sundt for en diabetiker forstået i kulhydratmæssig sammenhæng. Er det sådan, I opfatter, at generelt viden om diabetes er måske ikke så stor, som den godt kunne være i forhold til sådan nogle givne situationer? At man føler, at folk egentlig forsøger at hjælpe, men at den begrænsede viden måske... Ja, og så tror jeg også, at der er forskel på, fordi nu er det jo... Altså nu har vi så type 1 diabetes inde på livet, ikke? Og så er der type 2 diabetes, og der er meget forskel på det. Og folk kender måske en diabetiker, men da det kun er 10% i Danmark, kan man sige, der er type 1 diabetiker, og 90% er type 2, så sandsynligheden for, at de kender en med type 2, jo væsentligt større. Og der er det en anden måde at behandle på, end det er for en etter, ikke? Og så nogle andre ting, og det skelner folk nok ikke så meget imellem sådan i hverdagen. Hvis de har diabetes, så er det diabetes, ikke også? Altså, der er også nogen, som siger til os, at jeres datter hårdt ramt. Jamen, hvis man er type 1, så har man type 1, og så producerer man ingen insulin. Man kan ikke være mere eller mindre ramt af det, vel? Altså, man kan have mere eller mindre svært at styre det. Der kan være meget forskel fra person til person, og jo sværere man har det med at styre det, desto mere opmærksom skal man selvfølgelig være på kosten. For nogen slår mere ud over kulhydrater end andre gør. Nogle er mere kulhydratfølsomme end andre. Okay. Hvis I måtte have et ønske til fremtiden i forhold til diabetes, altså man har tit talt om, at der kommer en kur,
decideret i forhold til diabetes, men det er måske et højt ønske at have. Hvad tror I? Hvad kunne I godt tænke jer, at der skete i forhold til kan man sige, diabetes? Altså er det, at folk bliver generelt mere oplyste omkring, hvordan man behandler diabetes, eller er det mere forskning, eller... Jamen, det er klart, at det ultimative ønske er selvfølgelig, at du fik gang i bugspytkirtlen igen, eller kunne sætte en kunstig bugspytkirtel ind, som du fik en gang for alle, og så er det. Der er vi langt fra endnu. Det kan være, at vi er på vej. Det håber vi er. Men det er klart, en generelt større oplysning til folk er selvfølgelig ønskværdigt, fordi står man med børn, som skal andre steder hen, jamen, det er en af udfordringerne ved at være en børnefamilie. Du kan ikke bare sende børn afsted, fordi er der ingen, der ved noget om dem, så kan de ikke være der kostmæssigt. Jamen, hun fik bare en masse mælk og frugt, fordi det er sundt. Ja, det var måske derfor blodsukker lige pludselig var 30, fordi hun sådan set kun fik en masse kulhydrater. Ja. Og der skal man være meget på som forældre, og det er igen det med oplysning. Og det er nogle ting, som andre familier tager givet, at de kan lege med nogen, at de kan overnatte hos nogen, at man har nogen til at passe et netværk og sådan noget. Og det er nogle af de ting, tror jeg, som er den største udfordring for børnefamilier, det er, at der er jo faktisk også bedsteforældre, som faktisk siger deres børnebørn fra på den konto. De tør simpelthen ikke at tage det ansvar, det er, og passe dem. Og det er i hvert fald noget af det, som man kunne gøre rigtig meget for, det er at ligesom at udbrede, så folk stadigvæk har det netværk, fordi at forældre til børn med diabetes, de har jo lige så stort behov for at komme ud, som alle andre forældre har en gang imellem, bare lige at have en pause. Og det tænker jeg, at det er i hvert fald rigtig væsentligt, at man får nogen omkring sig, som kan løse opgaven. Og den er ikke så svær, men selvfølgelig kan det have fatale konsekvenser, hvis det er sådan, at man gør det helt forkert. Men et eller andet sted tænker jeg også, at det er manglende oplysning og så lidt berøringsangst, der gør, at man egentlig ikke kan løse opgaven. Ja. Og så er der er nogle udfordringer i både idrætsforeninger og sådan noget, ikke også? Altså, hvor der ikke er nogen, der måske lige ved noget om det. Men som regel, så kan man jo via ganske lidt information egentlig give dem det, der er nødvendigt for, at børnene kan færdes, hvor de plejer at kunne færdes. Altså, det er jo interessant, det du siger, fordi i forhold til, hvor mange personer, der har sygdommen, både diagnostiseret og så ikke diagnostiseret, at der så stadigvæk eksisterer berøringsangst på den måde, fordi ret beset, så burde alle folk på en eller anden måde altså kende nogen, som har sygdommen. Det tror jeg også, de gør. Jeg tror, det der er problemet måske lidt, det er også, at når man taler type 1 diabetes, dem er der ikke så mange af, så går du ind og siger børn, så bliver folk sådan, det er et endnu større ansvar, fordi et er, hvis du er voksen til voksen, ikke også? Men her der er det barn til voksen, og den voksne skal tage ansvar. Og så er der jo sådan nogle ting, som at få målt blodsukker, hvor børn skal stikkes, ikke også? Og de fleste diabetikere oplever egentlig, de kan det forholdsvis hurtigt selv. Vores datter, det tog 3 dage på sygehuset, så stak hun sig selv og kan, ikke også? Men der er mange voksne, tror jeg, som ikke kan lide den tanke, at børn skal stikkes, og i det hele taget noget skal gøre ondt på dem. Og så er det bare sværere måske at inkludere dem. Men jeg vil sige, at altså personligt har vi da oplevet, at der er en del i vores omgangskreds, som har taget ansvar, og som ligesom har gået ind og lært det. Og det er jo en stor, stor fornøjelse, og som forældre kan man jo næsten ikke sige, hvor meget man sætter pris på det, fordi det er helt fantastisk, at der er nogen, som gider at sætte sig ind i det, og den vej rundt. Og det giver også børnene nogle rigtig, rigtig gode oplevelser, fordi de har noget, som gør, at de er anderledes i hverdagen. Men det bliver meget, meget tydeligt i det øjeblik, hvor de så heller ikke får lov til at gøre de ting, som de plejer, altså hvor de bliver begrænset, ikke også, i deres udfoldelsesmuligheder og hvad de kan, altså. Ja. Så. Der er mange, der har en opfattelse, at det er helt en anden grøft, og siger, at så er der en masse, I ikke kan. Så nej. Det er et spørgsmål om vilje. Jo, du kan ikke blive pilot, du kan ikke blive togfører og andre ting, men det er så også det, kan man leve med det og acceptere det, så kan man ikke alt andet. Ja. For eksempel har lige været Post Danmark rundt nu her, der var der et helt cykelhold, som var diabetikere. Det beviser, at man kan også det dyrke, kan man sige, ultimativ sport, altså ekstrem sport, altså uden at det giver problemer. Det er selvfølgelig noget, det kræver, at man ved, hvad man har med at gøre, og at man lærer det. Man kan ikke bare springe og sige, nu løber jeg en maraton, for det vil gå galt for de fleste diabetikere, hvis ikke de har løbet før i hvert fald. Men man kan, hvis man vil. Så man kunne egentlig godt bruge nogle flere, hvad kan man sige, personer, der trådte frem, som egentlig beviser, at der findes ikke nogen øvre grænse. Ja, det er nok det. Den øvre grænse, der er, altså man er ikke anderledes for os, men der er for alle mulige andre, der er også nogen,
kan man sige, almindelige mennesker, som man kan sige det, uden diabetes, som aldrig vil komme til at løbe maraton. Dem er lige så mange, som der diabetes, og de kommer til at løbe maraton, men det er ikke på grund af diabetes, de kan. Nej. Det kan det være, hvis de er oppe i årene selvfølgelig, og har fået nogle følgevirkninger, men det er sådan en helt anden historie. Ja. Okay. Så vi må ud og oplyse folket, og se efter, om vi ikke kan finde nogle ildsjæle. Ja. Så. Men det var rigtig pænt af jer, at I tog jer tid til lige at tale lidt med os. Det var meget interessant at høre. Så tak for det. Selv tak.